Hvad så alle sammen? Velkommen til Kroppens FIFA. Velkommen til episode 4 af min serie. Ugens stjerneskud. Og ja, som I kan høre det, ikke, kan høre, men det er faktisk ikke live commentary det her. Jeg sidder og kommenterer over kampen bagefter jeg faktisk har optaget alt det her. Og det er så simpelthen fordi jeg havde glemt at slå mikrofonen til, simpelthen da det var jeg sad og optog. Så sådan set har jeg siddet og optaget alt det her og siddet og snakket til det hele, men den har ikke optaget lyden, fordi det har jeg glemt at slå til. Så derfor er jeg nødt til at redigere det og så kommentere over det sådan her. Men det går sgu også nok, så ja, det håber jeg i hvert fald er fint nok med jer. Men i hvert fald den her uge har vi 3rd inform Dina Tarle, som ser fuldstændig vanvittig ud. 89 pace, 94 skud. Og hvad var det? Det så jeg ikke lige, hvor meget dribler han havde. 85 eller sådan noget, tror jeg. Så i hvert fald, ja, vi går ud og åbner de tre pakker, som vi plejer. Og i første pakke får vi Anders Lindgaard, som vi selvfølgelig ikke kan bruge til noget. Så vi springer direkte videre til næste pakke, hvor vi får Rudy. Og endnu en spiller, vi bare ikke kan bruge til noget. Men der ligger faktisk Debuchy ved siden af Fuck Her Riding the Bushy, som vi faktisk ender med at bruge. Vi åbner de tredje pakker her, så ser vi, hvad der er, vi kan bruge. Men der er ikke noget, selvfølgelig Artsu kunne man bruge. Men in the end vælger jeg altså at bruge Debuchy, som I kan se, jeg sætter ind på holdet her. Vi har altså 4-2-2-2-2. Eller hvad, ja, 4-2-2-2-2 der. Med Dina Tarle og på angriberpladsen. Og så Debuchy på højre bakken. Så ja, vi skal få en første spiller her. Og det er altså Paul Pogba, Team of the Season, som vi bruger på offensiv midt til at linke Dina Tarle og Debuchy op med hinanden. CDM, der havde vi allerede i klubben. Selvfølgelig det er Rossi, så vi får i hvert fald styr på, at Dina Tarle får fuld kemi der. På CB er det også en spiller, vi allerede havde i klubben. David Luiz, nok den mest OP spiller i FIFA nogensinde. Altså, ja, i hvert fald mest OP forsvarsspiller i FIFA nogensinde. Så, og så på mål går vi altså ud og køber Peter Cech her. Så vi har i hvert fald styr på kemien der med David Luiz og Cech. Faktisk ville jeg have taget Courtois, men ham har jeg brugt før, og meningen er at bruge så mange forskellige spillere som muligt, så ja. Her kommer der sådan noget lidt sygt. Team of the Year, Thiago Silva, den første Team of the Year-spiller, jeg nogensinde har prøvet at spille med, og så sætter man sådan på holdet her, kun fordi jeg kan. Og jeg tænkte, ja, hvorfor ikke i hvert fald, så for at han kommer fuld kemi, så tager vi altså Maxwell på venstrebakken her. Second in form, godt nok kun 76 pace, men han er billig, og han ser faktisk fint nok ud, nevertheless. På offensiv midten har vi Diego her, for at få en anden liga med ind også, som vi har været 4 ligaer nu, som jeg selvfølgelig plejer at have i det her hold her, og han passer perfekt den der link op med Maxwell og vores angriber og den CDM, vi går ind og henter nu. Som er Hernanes, nok en af mine yndlings midtbanespillere i spillet FIFA 14. Vild langskud og måske ikke lige så god defensiv, men vi har De Rossi til at hjælpe ham, og han kan godt være god defensiv, Hernanes i hvert fald. Og på angriber har vi intet mindre end selveste Neymar. Til at få, til at linke op med Diego og Hernanes, så han også er på fuld kemi i hvert fald, så yes. Her holdet ser sgu rimelig godt ud efter min mening, måske ikke ligefrem de bedste kanter vi har. Der kunne jeg godt forestrække lidt mere pace derude, vi har heller ikke en angriber, der kan finde ud af at hit rigtigt faktisk. Men ellers ser holdet faktisk finere ud, som det er der, så ja, vi springer bare direkte ind i en kamp. I første kamp møder vi altså et OP Bundesliga hold her, eller næsten Bundesliga hold, han har lige Miranda, Julio Cesar og Felipe Luis der, men ellers ja, OP Asphalt. Så første chance tilfalder ham, vi laver en fame Thiago Silva der, den læser han altså, og så sætter han altså ind til 1-0 med Mandzukic. Men vi kommer snart igen hurtigt, her er det Pogba der kommer op lige og vinder den der hussesduel. Han har en opsnapper den, sender den videre til Debuchy, og Debuchy med det svageste spark jeg nogensinde har set, banker den altså ind helt op i krogen, lige hvor den skal sidde med fuld kraft på det hele, eller noget. Men ja, venstre skøj den der, og så sidder den altså bare lige hvor den skal, på en måde. Men ja, 1-1 til os, og jeg klarer selvfølgelig ikke at stille rolig afstøvning der i hvert fald. Så får han så en chance her, 2-2 chance, han sætter altså begge mine spillere her. Jeg failer fuldstændig, min check har heldigvis styr på den så overpris, som han nu er jo. Og så er der altså også den næste chance til, falder til. Vi har Dina Tarle taget ned til det rustige her, som laver et svagt spark, men Team of the Season Pogba følger altså op på den, og så sætter han sig ind til 2-1 til os. Og så er kampen pludselig vendt, og her er der også Dina Tarle, der kommer godt ud om hele hans forsvar. Ja, stort set ligger lige så han kan hakke den ind, men check redder den altså. Eller nej, hvad man er på mål, det er noget jeg faktisk ikke kan se. Julio Cesar, undskyld, ja. Det er også der at check. Men ja, så ender den faktisk sådan kampen, og ja, fin kamp, stille og roligt, måske ikke lige frem det bedste resultat, men hold var heller ikke skruet ordentligt sammen. Altså to kant, altså Pogba virker ikke på kanten, Diego var heller ikke så god, hvis han er en kant som offensiv midt. Og vi mangler sådan en angriber, der kunne hit, men ellers var det faktisk fint nok, at Dina Tarle
havde nogle gode skud for mig også i hvert fald, og nogle gode afleveringer, han lagde og sådan noget, var god dribler og sådan noget der. Så jeg måske foreslå, at I bruger ham så offensiv midt, hvis jeg har lyst til at bruge ham i hvert fald. Og så kunne I tage i Barbo eller Myh eller så foran eller sådan noget, I ved. Men ja, mere er der faktisk ikke at sige, end at tusind tak for at se med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Q&A med sigte får jeg redigeret nu her. Jeg kan ikke love, den kommer ud i dag, og det tror jeg heller ikke, den gør, for det har jeg faktisk ikke haft tid til hele dagen. Fordi jeg der har været 4-15 demo og sådan noget, havde jeg bare lyst til at spille i stedet for, så ja. Igen, tusind tak, fordi I så med alle sammen. Og vi ses.